Stress, det bliver det næste årti store folkesygdom. Allerede nu har mindst hver 7. dansker symptomer på stress. Der skal ikke så meget til, før verden vælter. Men hvad er det for nogle advarselstegn, du selv skal være opmærksom på? Og hvad kan man gøre, når først stressen har ramt en? Det får du svar på i aften. Jeg ser på, om noget af det, som gør os stresset, kan forklares med ting, der sker inde i vores krop. Jeg er taget til Irland for at undersøge, om vi kan få stress af noget, vi normalt slet ikke forbinder med sygdommen, nemlig bakterier. Og så kigger jeg nærmere på, hvor stor indflydelse vores gener kan have i forhold til stress. Det er simpelthen mig. Ja. Jeg har aldrig set bedre ud. Vi mennesker er alle sammen forskellige, og derfor er der også stor forskel på, hvad der stresser os, og hvor meget der skal til, før vi bliver stresset. Nu skal Peter og jeg have foretaget en personlighedstest for at se, hvordan vi reagerer. Vi skal have lavet en personlighedstest, som består af 240 spørgsmål. Testen fokuserer på 5 forskellige personlighedstræk: neuroticisme, ekstroversion, åbenhed, venlighed og samvittighedsfuldhed. Jeg oplever mange forskellige slags stemninger og følelser. Ja, det gør jeg da. Man kan både være enig her og meget enig. Jeg tror, jeg nøjes med at være enig. Jeg er jo sådan lidt nordjysk. Der skal alligevel noget til, før tingene svinger sig helt op i meget enig. Personer, der scorer højt på neuroticisme, altså evnen til at håndtere negative tanker og følelser, vil lettere blive bekymrede og stressede. Jeg er ikke den bekymrede type. Jeg er altså lidt bekymret, når man har børn. Men Jeg har ikke noget imod, at der er lidt rodet på mit værelse. Jeg kan prøve at se, hvordan skrivebord her ser ud. Det er sådan set lidt rodet, så det er jeg enig i. Fordi testen måler på personlighedstræk, kan den også fortælle, hvor god man er til at håndtere stress. Og hvordan det står til med Peter og jeg. Når jeg er sammen med andre, er jeg bekymret for at dumme mig. Det er jeg ikke. Nej, det er jeg faktisk ikke. Det får vi at vide, når svarene er blevet analyseret. Jeg er i Klarup. Det ligger lidt uden for Aalborg. Nu skal du møde Gitte. Siden den 15. august, der har hun været sygemeldt med stress. En farlig hund. Hej, jeg er meget farlig. Hej, Gitte. Meget farlig hund. Ja. Nå, Ja, nu ved I godt. Hej piger. Jeg hedder Peter. Gitte From Feldhaus er 35 år og går lige nu hjemme sygemeldt med stress. Vil du have noget vand, Lukke? Sammen med sin mand har hun 8 sammenbragte børn, og på arbejdsfronten ejer hun en privat institution sammen med 2 andre, der arbejder hun som pædagog. Og for Gitte betød en stressende hverdag, at hun gik ned med flaget. Vil du prøve at sætte en ord på den skrøbelighed? Hvordan havde du det den 15. august? Der synes jeg egentlig bare, at det var svært at eksistere. Jeg var ked af det. Rigtig, rigtig ked af det hele tiden. Og jeg kunne ikke sove. Det kan jeg stadigvæk ikke, men jeg sov næsten ikke. Og var bare, altså, jeg kunne slet ikke, altså børnenes behov kunne jeg slet ikke finde ud af at opfylde. Og altså, lagde mig i fosterstilling inde på sofaen, og så lå jeg der indtil, at jeg skulle hente dem igen. Det der med at huske noget, og sætte mig ind i en bil og skulle køre nogen steder hen, og så vidste jeg faktisk ikke lige helt, hvor jeg skulle hen, eller hvordan jeg fandt derhen, eller ja. Det var virkelig overlevelse. Advarselstegnene på langvarig stress er forskellige fra person til person, men det allervigtigste tegn er søvnløshed. Andre symptomer kan være fysisk træthed, hukommelses- og koncentrationsbesvær, tristhed, en indre uro, angst, du kan have let til tårer eller have tankemylder. Det er svært at tænke en tanke til enden, før der kommer en anden tanke og overhaler. Og selvom Gitte kendte til faresignalerne, så fik det hende ikke til at skrue ned for tempoet. Hvad tænkte du om alle de symptomer? Jamen, jeg har jo nok i noget tid skubbet dem væk, og altså, jeg har måske godt kunne se, at det var der, det bare hen af, men jeg har nok brugt for lang tid på at tænke, at det kan jeg godt klare selv. Jeg synes, at det kræver for meget af andre, at jeg ikke skulle være der. Jeg ligner en, der godt kan tage på arbejde. Og det kunne også godt være, at jeg kunne tage ud og være på mit arbejde og bruge en dag derude. Men når jeg så kommer hjem, så
så bliver jeg nødt til at lægge mig på sofaen, og så kan mine børn ikke få mad. Kom her. Og netop det er noget af det sværeste for Gitte, at man ikke kan se nogle fysiske tegn på sygdommen. Man ser rask ud, men man føler sig bare ikke. Altså nogle gange kan det svært bare tage ned i Fakta efter en liter mælk, fordi at lige snart jeg træner i butikken, så får jeg totalt angst over, hvis der så er 1000 mennesker derinde, eller så er der sgu langt ned til den liter mælk. Så armen ind, ikke også? Så kommer mor og kigger til dig, ikke også? Godnat. Når hjernen bliver stresset, beder den binyrerne om at lave binyrebarkhormon, stresshormonet, og når det har stået på i længere tid, kommer binyrerne på overarbejde og forårsager en kronisk forhøjelse af vores stresshormon. Når det farlige stresshormon, kortisol, kommer tilbage til hjernen via blodet, forgifter det hjernen, og så er det, at symptomerne på stress dukker op, for eksempel træthed. Det er jo ikke, fordi man ikke gerne selv vil. Der er bare ikke nogen ressourcer at tage af, og der er ikke noget overskud, og der er ikke flere. Der er bare ikke mere. Computeren er brændt sammen. Ja, fuldstændig. Efter at Gitte blev sygemeldt med stress, blev hun henvist af lægen til et af de nyeste forskningsbaserede behandlingsforløb på 9 uger. Det starter hun på nu, og så skal du møde Gitte igen senere i programmet, når hun har været igennem stresskurset. Jeg er på vej til den sydvestlige del af Irland. Her mener forskere, at de er i gang med at knække en af gåderne til, hvorfor vi får stress. I den irlandske by Cork ser forskere med stor interesse på sammenhængen mellem vores tarmbakterier og stress. Og her viser et nyt studie noget meget interessant. We're really beginning to see that by altering what's going on in our gut, we can change how we feel, and we can change how we deal with stress. Men før vi hører mere om det, skal jeg selv have testet, hvordan jeg reagerer på fysisk stress. Og her bliver jeg bedt om at tygge på en vattampon, så forskerne via mit spyt kan måle, hvor højt kortisolniveau jeg har i kroppen. Okay, and then kind of flip it? Exactly, yeah. So just Stress får nemlig kortisolniveauet til at stige. so now just chew it for a minute or so. It's really not very delicious. No, so it's fine. Derefter bliver jeg ført ind i et hvidt neutralt rum og overvåget, mens jeg bliver bedt om at stikke min hånd ned i 2 grader koldt isvand. Alt sammen faktorer, der virker stressende på kroppen. Jeg ved ikke, om jeg føler mig lidt stresset nu. Could you please step forward and place your hand into the ice water? Okay. So 3 minutes from now? Det stikker og prikker. Efter forsøget med isvandet bliver jeg nu budt på endnu en vattampon. I love to say thank you, but I know how it tastes now, so okay. You should not want to hold my hand. Så vi kan måle, om forsøget har forøget min krops stresstilstand. Freezing. Jeg skal prøve det derhjemme. Forskeren, der skal lave forsøget på mig, hedder Andrew Allen. Han har for nylig testet 22 mænds reaktion på stress. I en måned fik mændene dagligt en pille med særlige gavnlige bakterier, kaldet probiotika, som skal påvirke bakteriebalancen i deres tarme. Hello, hi. Men inden vi får resultatet, skal jeg først mødes med hjerneforskeren John Cryan. John Cryan er neurolog og en af verdens førende forskere, når det handler om samspillet mellem vores hjerne og mave. So the gut-brain axis is really the communication pathways between our gut and our brain, and there are many routes of that axis. And among these pathways is the vagus nerve. This is a long wandering nerve that connects everything from our periphery into our brain and vice versa. Samspillet mellem vores mave og hjerne kaldes for mave-hjerneaksen. Vores mave taler sammen med hjernen via vagusnerven ved hjælp af kemiske budbringere kaldt neurotransmittere. Disse neurotransmittere kan påvirke vores humør og adfærd, og det betyder, at en ubalance i maven kan gøre os sårbare over for stress, ligesom stress også kan skabe ubalance i maven. Og på den måde opstår der en ond cirkel.
It might seem quite a new concept, the relationship between stress and the gut bacteria, but the idea that our gut regulates our emotions isn't that new at all, because we use it in our everyday language. Gut feeling? Gut instinct, gutsy moves. You're gutted if you're disappointed. You have butterflies in your tummy. Ifølge John Cryan kan vores robusthed over for stress derfor måske langt hen ad vejen forklares ud fra, hvad der sker i vores tarme. Your gut feelings may be what's actually mediating what's going on. You know, Hippocrates, had said thousands of years ago that, all diseases begin in the gut, and let food be thy medicine. And medicine be thy food. Exactly. Så sidder jeg i bilen. Jeg er lige blevet færdig fra første kursusdag. Det er meget træt. Men det bliver spændende. Jeg glæder mig til at se, hvad det bringer med sig. Ja, så må I gerne komme ind og sætte jer. Her på stressklinikken hjælper de personer som Gitte, der er blevet syge af stress. Men hvad er det, de gør? Hej Christian. Hej Peter. Tak fordi I må kigge forbi. Selvfølgelig, det er en fornøjelse. Christian Gaden Jensen forsker i meditation, stress og psykisk sundhed. Han er uddannet neuropsykolog og har udviklet stressforløbet i samarbejde med Rigshospitalet og Harvard University. Kurset er primært fokuseret på afslapning, meditation, og vi arbejder med, hvordan man arbejder med tanker og følelser, og hvordan man behandler sig selv værdigt. Der er ikke noget, du skal nå lige nu. Der er ikke noget, du skal præstere. Men altså, alt det her sker jo ikke nødvendigvis på 9 uger. Og start med at rette opmærksomheden hen på åndedrættet ved næseborene. Kurset hedder Åben og Rolig. Det er et 9-ugers forløb, der ved hjælp af meditation og afslapningsøvelser træner hjernen til at blive bedre til at håndtere stress og til at komme ned i gear. Og du kan prøve at lægge mærke til lige der, hvor en indånding bliver til en udånding. På kurset arbejder de med 2 nøgleord. Det ene er åbenhed, for når man er åben, er det lettere at være afslappet og opmærksom på samme tid. Det andet nøgleord er rolighed, for hvis man er rolig, er det lettere at fokusere på at være der, hvor man er lige nu, og hvile i den, man er. Alle, var jeg lige ved at sige, ikke? Som kommer på de her kurser, de har det stærkeste ønske om at komme tilbage igen. Der er ikke nogen, der bryder sig om ikke at have lyst til at stå op om morgenen, ikke at have kræfter til at tage en snak med sine børn. Læg mærke til, hvad du kan se igennem dine øjenlåg, former og farver. Dem, der kommer her, de kommer, fordi de har et behov, og det er et lige så reelt behov, som hvis de havde haft kroniske rygsmerter, eller de havde haft problemer med hofteskålen. Så er vi færdige på kursusgang 5, og det begynder at fungere, synes jeg. Jeg har lært, at jeg ikke skal have så travlt, at jeg skal mærke lidt mere efter, og at jeg nok skal nå det. Meditationen begynder at virke, så det er rigtig fedt. Skal vi lægge det her på plads? Stress er langt fra et nyt fænomen. Stress er de håndjern, du bærer om dit hjerte, er der en, der engang har sagt, og rigtig mange danskere slås med stress. Op mod 430.000 har symptomer på stress hver dag ifølge en professor i arbejdsmiljø, og det svarer til hver 12. dansker. Kortvarig stress, det er okay. Langvarig stress, det bliver du syg af. Hej, skat! Det er forskelligt, hvad der udløser stress hos den enkelte, men vi bliver stressede, når vi oplever en ubalance mellem de krav, vi bliver mødt af, og så de ressourcer, vi hver især har. Gitte har været sygemeldt med stress siden den 15. august. Jeg ved ikke lige, hvor jeg skal finde overskuddet henne, når jeg har bare ikke nogen... Jeg har ikke lige noget at gribe ud efter, synes jeg ikke. Når vi bliver stressede, er det fordi vi finder omgivelserne belastende. Det er også, når vi mister kontrollen over situationen, altså når tingene går i den forkerte retning, men også når vi mister den sociale opbakning, og når fremtiden virker for uforudsigelig. Så er det, at vi bliver syge af stress. Det gælder både i privatlivet og på arbejdet. Er du kaldt på hende? Belle! Hun er væk. Nej, jeg kommer. Jeg har rigtig meget tankemøller, men jeg kan sgu ikke lige finde løsningen på, hvordan jeg kommer videre herfra. Når vi bliver stresset på arbejdet, skyldes det især for stort arbejdspres og ikke mindst manglende indflydelse på egen jobsituation. Jeg er vant til selv at kan klare tingene, og det kan jeg ikke, når det er stress. Selvom stress kan komme fra vores omgivelser, så foregår en del af behandlingen af stress inde i kroppen. Og her er det ikke kun hjernen, der skal arbejdes med.
Forsøg på mus og rotter har vist, at deres stressniveauer kan ændres ved at tilføre dyrenes tarme probiotiske bakterier. Okay, so have a look at the slide. Wow. Derfor har forskerne nu efterlignet forsøget på mennesker. What was the purpose of the study of the 22 persons? The idea behind these tests were twofold. Firstly, we wanted to see how probiotics could impact upon the response to acute stress in healthy adult males, as well as daily stress over the course of 4 weeks when they were taking probiotic, as well as 4 weeks when they were taking a placebo. What was the result of the test? So we looked at a specific strain of bifidobacterium, and what we found was that when the participants had been consuming this for 4 weeks compared to placebo, the probiotic compared to placebo, that although their levels of cortisol still went up in response to stress, they didn't go up by as much. So what you saw was that the physical stress response was reduced after taking this probiotic for 4 weeks. So are you convinced that probiotics have an effect on our mental state? I think the results we've shown are convincing. It is normal to show some stress response when you're exposed to something that is stressful. But what the results do suggest is that they can have a reduction in stress. Efter 2 måneder får jeg resultaterne fra min stresstest i Irland. Og den viser, at min reaktion på stressede situationer ligger i den lave ende. Det betyder, at jeg formentlig ikke vil have lige så stor gavn af de probiotiske bakterier som mænd i Andrew Allens forsøg, da jeg umiddelbart har sværere ved at blive syg af stress. Selvom de probiotiske bakterier endnu ikke er en del af stressbehandlingen, så mener forskerne her i Cork altså at kunne se store fremtidsperspektiver i de gavnlige bakterier. I think in 5 years we will be having what we call psychobiotics available to the everyday consumer. And these are bacteria which will, when taken in adequate amounts, will confer a mental health benefit. And they will help us during stressful times, like exam times or during specific crises. So you're basically saying in 5 years' time, if I'm starting to feel a bit stressful, then I can actually get a wonder pill? We would hope that that would be available. At the very least, that we would have a dietary regime that we could say, well, if you take this, this will change your individual microbiome in a way that might be beneficial for your mental state. But we have a lot of knowledge to gain in that in the interim 5 years. Det er nu blevet tid til, at vi skal have vores resultater fra personlighedstesten. Dem har psykolog Torben Østergaard Christensen kigget nærmere på. Du har været i gang med at se på Peter som min profil i forhold til, hvordan vi håndterer stress. Mm-hmm. Hvordan ser det ud? Altså overordnet, i forhold til stress, så er budskabet herfra, I er robuste. I kan klare meget pres. Også mere pres end gennemsnitsbefolkningen. I testen har Torben kigget nærmere på, hvor bekymrede vi er af natur. Mange af de problemer, som man kan løbe ind i på grund af omstændighederne, eller fordi man er personlighedsmæssigt skruet sammen på en bestemt måde, dem mærker I bare ikke så hårdt som mange andre. Skal jeg så lige komme lidt malurt i bæltet? Der er jo altid lidt malurt, er der ikke? Altså, så kan det jo have den slagside, at man kan godt komme til at være for ubekymret. Man kan godt komme til at være for uopmærksom på det, der også er hårdt. Altså man kan komme til at overse nogle faresignaler. Man simpelthen ikke ser signalerne undervejs, så dermed bare blive ved med at køre i stedet for lige stoppe op. Ja. Selvom Lilian og jeg åbenbart begge har en stressrobust personlighed, så kan vi også, ligesom alle andre mennesker, opleve at blive stressede, når vi har gang i for mange ting. Men tærsklen for, hvornår vi bliver syge af stress, er forskellig, og den er ikke kun styret af personlighed og omgivelser. Vores gener kan også have en finger med i spillet. Peter og jeg har i et tidligere program fået testet vores gener. Jeg har derfor fået hjælp til at undersøge, om vi rent genetisk er særligt disponeret for stress. Goddag igen, Søren. Hej. Hyggeligt. Velkommen tilbage. Tak. Ja, vi var Søren Brunak er professor ved Københavns Universitet. Her forsker han i genetisk data og i, hvordan vores genom kan gøre os disponeret for forskellige typer af sygdomme. Har du også inde i computeren der? Ja, vi har kigget på rigtig mange gener, som folk har kigget på i relation til stress. Det er jo, hvad skal man sige, en karakteristika, vi har, som formodentlig er delt ud på rigtig mange
gener, så det der med at finde stressgenet, det er nok ikke muligt, men der er nogle gener, som er blevet studeret meget i relation til stress. Når vi bliver stresset, er det hjernens frygt- og forsvarscenter, kaldet amygdala, der tager over. Når faren er overstået, så skal pandelappen gerne få os til at falde til ro igen. Hvor gode vi er til det, er delvist styret af genet, der hedder COMT. COMT-genet påvirker nemlig hjernens dopaminregulering, altså det signalstof, som hjernen bruger til at dæmpe vores stressreaktion. Peter har en variant, der er mere effektiv end din, så han har formodentlig lavere dopaminniveauer. Peter er altså tilsyneladende genetisk bedre disponeret til at håndtere langtidsstress, end jeg er. Der er 2 varianter i COMT-genet, kaldet VAL og MET, som styrer, hvor god hjernen er til at regulere stress. Og her viser forskningen, at folk, der har varianten VAL-VAL, er bedre til at håndtere følelsesmæssig stress end folk med varianten MET-MET, som til gengæld er langt bedre i f.eks. hukommelsestest. Så man kan ikke sige, at det ene gen er det gode, og den anden udgave af det samme gen er det dårlige. Man har bare nogle forskellige forcer. Min force er derfor tilsyneladende, i hvert fald hvis man kigger på mine gener, at jeg har en bedre hukommelse end Peter. Vores modtagelighed for stress er forskellig. Der er nogen, der nemmere ryger over en tærskel, hvor de vil opfatte sig selv, eller andre vil opfatte dem som stresset. Vores gener er ikke nødvendigvis vores skæbne, som nogen opfatter det. Det kan det selvfølgelig være i forhold til visse sygdomme, men i forhold til sådan en ting som stress, der betyder de omgivelser, man er i, det betyder sindssygt meget. Så vi ved, at genetikken spiller ind, vi ved ikke 100% hvor meget. Nej, det vil forblive lidt et mysterie. Det vil jeg være enig med dig. Ja. Så er vi i Aalborg igen. Vi skal se, hvordan det er gået med Gitte. Hun har haft det her 9 ugers stresskursus, som hun har fået tilbudt af kommunen. Sidste gang, der var vi hjemme med Gitte. Det er vi ikke i dag. Hej Gitte. Hej. Dejligt at se dig. I lige måde. Kan du finde ud af børnehuset? Det er længe siden, jeg har været her jo. Goddag. Hvad? Børnehuset? Ja. Din børnehave? Ja. Hvorfor er vi her i dag? Det er fordi, at jeg i mandag startede lige så stille op på arbejde igen. Så nu skal vi i gang. Hvordan er du kommet tilbage på arbejde, Gitte? Hvordan har rejsen været? Den har været lang, synes jeg. Også længere, end jeg havde forestillet mig. Men nødvendigt. Jeg har lært at vurdere, hvad der er nødvendigt at stresse over, og hvad der ikke er. De der meditationer har jeg måske ikke brugt helt så meget, som jeg havde forestillet mig, at jeg skulle ind og lære. Men de der mini-meditationer, dem bruger jeg nok mange gange i løbet af dagen, tror jeg. Du har været tæt på andre mennesker i samme situation. Hvad tænkte du, når du hørte deres historie? Jamen, det er svært at sætte sig ind i, når man ikke selv har været der. Det var en hel lettelse at komme op på det kursus, og der sad 15 andre, ikke fordi det var fedt for dem, at de havde stress, men at der var nogen, der nikkede og rent faktisk forstod det. At man ikke følte sig forkert, det var det største skridt. Hvad er din karakter til det kursus, du har været igennem? Jamen, jeg synes, det har været et rigtig godt forløb, og jeg har fået meget ud af det selv. Jeg vil ønske, at alle kunne komme på det kursus, hvis de har behov for det. Altså, der er stadigvæk et stykke vej igen, men jeg er på vej, den rigtige vej. Altså, jeg tror ikke på, at jeg var kommet tilbage allerede nu, hvis ikke jeg havde fået den ro og det forløb. Sådan der. Ej, en lækker pige, der kom der. Som vi så her i Sundhedsmagasinet, så kan vores gener altså spille ind, når vi taler om stress. Og i Irland, der ser forskere altså med stor interesse på, hvordan tarmbakterier påvirker os, når vi taler om stress. Det, der er ekstremt vigtigt, det er, at du er opmærksom på advarselstegnene på stress. Og så er det mindst lige så vigtigt, at politikerne de kommer op i gear, får lavet en national handlingsstrategi for det, der bliver det næste årti store folkesygdom. Det kan den enkelte dansker ikke bare klare selv. Det var Sundhedsmagasinet. Tak for i aften. Tak for i aften.